Jonas havde altid elsket gamle hus, men dette var anderledes. Allerede første nat mærkede han, hvordan væggene pustede, som om huset levede. Når lyset slukkede, dirrede luften om noget usynligt, noget som ikke skulle være der. Han pressede øret mod den ældste væggen, og en iskald følelse krøb ind i maven. Først var det bare en svag vibration, men snart hørte han ord, fragmenter af samtaler, navn han aldrig havde hørt før. De fortalte om svig, mord og hemmeligheder, som aldrig skulle slippe ud. Rummet blev tyngre, luften tættere. Jonas prøvede at trække sig unna, men væggene pustede hardere, som om de ville holde ham fast. Ordene blev til skræk, en kakofoni af mørke bekendelser, som fyldte rummet. Pludselig kendte han kalde, klamrende hænder, som greb ham fra indsiden af murværket. Han forsøgte at råbe, men stemmen druknede i væggenes summende pust. Da morgengryet kom, stod huset stille igen. Ingen spor efter Jonas, bare væggene, som pustede endda dybere, som om de havde fået ny næring.